Hej, du har sikkert opdaget, eller det ved jeg ikke, I don't know. Du har sikkert opdaget, at jeg har lagt en video på YouTube, der hedder Dumt og Farligt. Ja, kan lige så godt sige, at Dumt og Farligt er ikke sådan optimalt mere, men det var der engang. Ja, men ellers vil jeg sige, at på min YouTube-kanal, der kommer til at være lidt af hvert. Der kommer til at være for eksempel her på torsdag, fredag, torsdag. Ligger jeg en roomtur ud, hvor jeg lige viser mit værelse. Og I kan nok høre, der bliver lidt larm. Det er en storster. Ja. Ja. Jeg vil bare lige sige, at hvis du kunne lide Dumt og Farligt, skal du like. Det er bare mig og nogle venner til spider. Ja. Vi er lidt skøre. Det kan jeg se nede i den beskrivelse. Men jeg håber, du kommer til at kunne lide min YouTube-kanal. I don't know, om der er nogen, der følger mig. Jeg er også sådan lidt fucking ligeglad, så vi ses.